Hej med jer. Det er et oplæg om specialiseringsrapporten. Specialiseringsrapporten skal I lave i løbet af 6. semester, som er jeres 3. praktik. Det her oplæg er en lille plan om eller en tidsplan og en vejledning i forhold til opgaven, og I bliver præsenteret for nogle mulige emner og hvilke nogle krav, der er sat til opgaven. De her powerpoints, dem kan I også finde på fronter 0211 i arkivet og så 6. semester. Specialiseringsrapporten, det er en intern prøve, som I egentlig bruger, når I afslutter jeres specialiseringsperiode. Den skal godkendes, og det bliver ved at blive bestået eller ikke bestået, så det er en intern prøve. I udarbejder den i løbet af 3. praktikperiode, og der kan I dels få vejledning fra jeres praktiksted. I kan selvfølgelig også vælge noget sparring i forhold til de praktikgrupper eller andre studerende, som I er sammen med. Og så kan I få vejledning per mail med jeres uddannelsesvejleder. Jeres emne, det skal I have godkendt af uddannelsesvejlederne, inden I går i gang. Tidsplanen for specialiseringsrapporten, det er, at det egentlig skriver i løbet af jeres 3. praktik her. Så det I får nu, det er introduktionen til rapporten. Så kan I så modtage vejledning i løbet af praktikperioden her på selve rapporten. Og så skal den afleveres den 10. februar 2014. I skal aflevere et udprintet eksemplar, og så skal I aflevere et på fronter i elektronisk form. Og huske, at det udprintede eksemplar skal have den her skriftlige erklæring vedlagt. Formålet med den her rapport, det er, at I ligesom skal prøve at formidle noget professionsbaseret viden i et fagsprog, som vi kan sige, der er objektivt og neutralt. I skal sådan systematisk opsamle noget viden i forhold til det her emne, I selv har valgt. Så det vil sige, at I skal ud og undersøge et eller andet, som I så afrapporterer i den her rapport. Og det gør I jo gennem en eller anden form for en dokumenteret indsats, altså den her empiriindsamling, som I laver. Man kan godt vælge at tage udgangspunkt i sit andet læringsmål, og det siger jeg lidt mere om senere. Så er formålet ligeledes, at I også prøver det her med at vurdere validiteten og lave sådan en kildekritik. I forhold til bekendtgørelsen, så står der, at den studerende skal i rapporten sammenfatte sit teoretiske og praktiske arbejde med den valgte specialisering og demonstrere de her opfyldelse af målene for specialiseringen. Og der kan det være rigtig væsentligt, at I sørger for at kigge på de her CKF'er, og så også vælger jeres emne ud fra det. CKF'erne for jeres specialisering mennesker med sociale problemer, det er dem I kan se her, og det kan være en rigtig god idé at kigge dem grundigt igennem, og så ligesom lade sig inspirere af dem. Nu er I sådan en udenlandspraktik, og der kan det være relevant måske at gå ind og tage udgangspunkt i nogle af de her CKF'er, og så se på de forskelle, der i virkeligheden er fra den danske kultur, og så den kultur, hvor I har været i praktikken. Så sådan noget med inklusion og eksklusion kan måske være relevant at kigge på i forhold til, hvordan vi arbejder med det her i Danmark, og hvordan man måske gør det i den kultur, hvor I befinder jer. Her er der et par eksempler på emner eller dilemmaer, som er interessante at også tage udgangspunkt i. Det kunne være noget med magt og selvbestemmelse, inklusion, som jeg nævnte før. Med- og selvbestemmelse kan også være noget, der eksisterer på forskellige niveauer, alt efter hvilken kultur vi bevæger os ind i. Pårørende og forældresamarbejde, hvordan fungerer det de steder, hvor I er. Så der er altså nogle idéer her til nogle emner, man kunne tage udgangspunkt i. Man kan også vælge at skrive sin specialiseringsrapport omkring det andet læringsmål. Det er jo sådan, at der arbejder med en målrettet og udviklingsorienteret indsats, og det skal laves gennem sådan et aktionslæringsforløb. Det er ikke noget krav, at rapporten tager udgangspunkt i andet læringsmål, men det kan være en fordel, fordi det er jo noget, I forvejen arbejder med i praktikken.
aktionslæringsforløbet er jo noget, I bygger op efter de her faser, og det er altså ikke alle de her faser, I skal beskrive i selve specialiseringsrapporten, men I skal i stedet for ind og dokumentere, hvordan effekten har været af det, I har arbejdet med. Altså, hvordan har det virket? Det kan være, at nogle af jer måske har arbejdet med, har haft et mål, hvor I har arbejdet med, at børnene skulle op og sidde og have mad. Og det I så skriver om i specialiseringsrapporten, jamen det er den her, dokumenterede virkning af arbejdet med målet. Altså, kan I nu for eksempel observere, at børnene er blevet bedre til at spise, at de spiser mere, har fået mere energi osv. Så er det altså den dokumentation, I bruger her i specialiseringsrapporten. Når man skriver en rapport, så opbygger man efter de her 3 dele, hvor man starter med den her afgrænsning og præcisering af sit emne eller problemstilling. Man opstiller nogle spørgsmål til det her emne, som man ikke i forvejen har et fyldestgørende svar på, altså noget man vil ud og undersøge. Og så forklarer man, hvorfor det er værd, at man skal have svar på de her spørgsmål. Så laver man en dokumentationsdel, hvor man tager den her empiri, som man har indsamlet, præsenterer den, analyserer den, og så runder man af med at lave en konklusion og en perspektivering. Altså er der noget i den her undersøgelse, I har lavet, som i virkeligheden peger i nogle nye retninger. Så rapporten den skal altså ses som sådan en måde at lave vidensopsamling på. I vælger selvfølgelig emnet problemstillingen inden for den specialisering, I har. Og så skal den så indeholde den her systematiske præsentation af nogle data eller informationer, som kan hjælpe jer med at belyse emnet. De her datainformationer, det kan altså bestå af alt fra noget statistik, det kunne være nogle registreringer, I selv har lavet. For eksempel af de her børn, som I gerne vil have op af sengen og til at sidde og spise, men der kunne I have lavet registreringer på, hvor ofte foregår det. Det kan man så lave noget statistik over. Det kunne være alle mulige undersøgelser. Det kunne også være nogle interview, I laver med de andre fagpersoner, der er på stedet. I kan også bruge vidensopsamling fra andre, altså andre, som har lavet undersøgelser. Det kan være relevant at stille sig selv de her typer af spørgsmål. Altså, hvilke forskningsresultater eller undersøgelser andet relevant viden findes der i forhold til det område eller emne, jeg arbejder med her? Hvilke pædagogiske metoder kan bruges til at belyse det her emne? Har du egne erfaringer, eksempelvis fra din praktik, som er relevante i forhold til emnet her? Og hvilke pædagogiske løsningsmuligheder tænker du, der er hensigtsmæssige? Så et eksempel på en rapport kan altså være, at man bruger den som en afrapportering af sit udviklingsarbejde, altså for eksempel det her aktionslæringsforløb, som man har lavet som sit andet læringsmål. Og det kan jo sådan set være til praktikstedet, at man laver den her afrapportering, så der er der jo en helt konkret modtager på. Her kan man så beskrive og analysere sit projekt og de resultater, man har fået ud af det, og der har I jo så den her dokumentation, altså noget empiri, som I indsamler og analyserer med hjælp af noget teori. Så kan man så opstille nogle handleanvisninger til, hvordan man fremadrettet kan arbejde videre her, og man kan evaluere sin egen indsats og til sidst konkludere og perspektivere. Så rapporten den skal altså indeholde en indledning, det her emne problemstilling, som er altså begrundes og analyseres i forhold til relevant teori og også noget professionsviden. Man skal inddrage sin egen empiriske dataindsamling og dokumentation og praksis, så det kan altså være nogle interviews, observationer, registreringer og lignende, man har lavet. Så skal der være nogle refleksioner over den her professionsbaserede undersøgelse, analyser af de her indsamlede data og dokumentation. Og så husk, der skal være et afsnit, hvor I vurderer validiteten af det her data, I har indsamlet. Altså, hvor validt kan det siges at være, og hvad siger det egentlig noget om? Og så til sidst en opsummering og en konklusion.
Empiri og dokumentation har jeg, som jeg tidligere har sagt lidt om, jamen, så kan I indsamle det gennem observation og iagttagelse. Det kunne også være logbogsnotater, praksisfortællinger. Det kunne også være billeder eller noget lyddokumentation. Der er to, hvad kan man sige, tilgange til det her. Den ene er den kvalitative undersøgelsesmetode, hvor man bruger interview, for eksempel med brugerpersonale, pårørende. Det kunne også være nogle livshistorier, fortællinger og andet. Så er den kvantitative, som er nogle spørgeskemaundersøgelser, tællinger, målinger, andre registreringer og vejninger, som I kan lave. Når man indsamler egen empiri, så skal man selvfølgelig også forholde sig kritisk til det. Så man skal undersøge også og begrunde troværdigheden for den kilde eller undersøgelse, som man bruger. Så man skal ind og kigge på, hvad er det for typer af data, som der er anvendt her. Hvad er de egnet til, altså hvad er formålet med dem? Hvordan er dataene fremskaffet, altså jeres metode skal I beskrive. Hvordan sikrer eller hvor sikre er de her anvendte data i forhold til alt andet. Man kan sige, jamen, er det et enkelt interview, man har lavet med en pædagog i en børnehave, jamen, så giver det jo kun et enkelt billede af det, som hun oplever. Og så skal man videre forholde sig til, hvordan de her data de så kan fortolkes, og måske også fejltolkes. Konklusionen den skal altså tydeligt angive, hvad det er, man kan lære af den her dokumentationsdel om emnet eller problemstillingen, og også nævne eventuelle forbehold. Konklusionen skal endvidere indeholde en perspektivering, det vil sige omtale nye spørgsmål eller konsekvenser, som følge af den her konklusion. Specialiseringsrapporten den må maks være på 20.000 tegn, og det er altså inklusiv mellemrum og noter. Det skal være 1,5 linje linjeafstand, og der skal være skriftstørrelse 12 og skrifttype Times New Roman. På forsiden der skal I have emne, titel, specialisering, studienummer og navn på rapportens forfatter, vejlederens navn, antal tegn, noter og afleveringsstatus samt uddannelsessted. Så skal rapporten indeholde en indholdsfortegnelse, de her 3 dele, litteraturliste og nogle bilag. Bilagene det skal være det nødvendige antal bilag, så det vil sige, det skal ikke være alle mulige ting, men det skal være det, der er relevant for rapporten. Og gerne de ting, som måske er egenproduceret, for eksempel noget med spørgeskema, interviewguides, observationer og lignende fotos, som ellers ikke kan fremskaffes. Husk at nummerere de her bilag, så man kan finde rundt i det. Det er et par eksempler på, hvordan at en indholdsfortegnelse, eller hvordan man kunne opbygge en rapport. En sidste ting er, at det er en rigtig god idé at læse de interne retningslinjer vedrørende prøverne på 6. og 7. semester. De ligger i rummet på fronter, der hedder PIU Formalia. Prøv også at læse de her kompetencemål og CKF'er for jeres specialisering, som er på undervisningsplaner og også på studieplanerne. Og til sidst, så sørg for at læse den her vejledning i opgaveskrivning på pædagoguddannelsen rigtig grundigt. Den finder I også på PIU Formalia. Tak for din opmærksomhed.